I foråret 45, efter at man havde smidt alt det her aske ud fra afdøde i floden, så var man klar over på et eller andet tidspunkt, så ville krigen altså være slut, så skulle vi måske hjem. En dag vågner min mor op og siger glædestrålende, jeg har haft sådan en vidunderlig drøm i nat. Jeg har drømt, at far stod lige over i porten sammen med Preben, det var min storebror, og de stod i et stort lys, og de var kommet for at hente os. I februar 1945 forhandler Folke Bernadotte fra det svenske Røde Kors med den nazistiske ledelse i Berlin om frigivelsen af skandinaviske fanger fra KZ-lejre i det besatte Europa. Den 13. april 1945 får de danske fanger besked om at gøre sig klar til at forlade Theresienstadt. Der sker det, at mens jeg sidder ude og arbejder i Glimmer en dag, så kommer der en, jeg ved ikke hvem, men der går rygter om, at danskerne skal hjem til Danmark. Vi snakkede om det, og vi blev enige om, at det kunne nok ikke passe. Det var nok nogle rygter. Jeg må lige tænde en cigaret. I gamle dage, da jeg var barn, så gik de fleste mænd med hat. Og min far, han havde en blå hat, og da vi kom til Theresienstadt, så tog han hatten af. Og så holdt han hatten i hånden, og så sagde han, Birgit, jeg tager først den her hat på, når vi skal hjem. Og så kom min far en dag, det må have været i april måned, og hentede mig, og så sagde han, Birgit, der er noget, vi viste os. Og da jeg så op på ham, så havde han den blå hat på. Og så tænkte jeg, han sagde, at han ville tage hatten på, når vi skulle hjem. Så er jeg jo en handledygtig pige, så jeg går hen til hende, der styrer det, og siger, ved du hvad, sådan og sådan har vi hørt, at danskerne skal hjem, og jeg har lov at gå udenfor og høre, hvad der sker. Ja, men du gås, jeg fløj over sig, og Silla, hun tog alt det her glimmer og smed det op i luften. Og hun og jeg er afsted, og tænkte, vi må hjem og finde ud af, hvad der foregår. Og så kommer jeg hen til stedet forbi gendarmerne og hen til stedet, hvor vi må stå af. Og så står Walter der. Han står der. Han har hørt det. Så fik vi besked om, at vi skulle samles i jægerkaserne, medbringende bagage. Sådan et stykke papir fik alle, når de skulle i transport. Så vi vidste jo reelt ikke, om det var fordi vi skulle hjem, eller om vi skulle i transport. Vi fik besked på, at vi skulle pakke alle vores ejendele af det, vi havde. Og så fik jeg pakket nogle småting sammen. Og så om aftenen gik vi over på den kaserne, hvor vi skulle mødes. Og det mærkelige ved det hele er, at jægerkaserne ligger lige bag ved de spor, man stadigvæk kan se i Theresienstadt, på det sted, hvor vi ankom 1,5 år før. Men Walter skulle jo ikke med, så han blev ikke lukket ind. Men der gik jo ikke mange minutter, så sad han ved siden af mig. Han havde lusket sig ind. Jamen, han var fantastisk. Der var gendarmer, der var alt muligt, og han kom ind. Jeg ved ikke, hvordan han på sig ad. Og der udspillede sig jo mange mærkelige scener. Der var folk, der havde fundet sammen i kærlighed, som måtte skilles, fordi den ene ikke var dansk, men den anden var. Og det var meget dramatisk, det der foregik. Og dramaet blev også understreget af, at vi ikke vidste, om vi overhovedet kom hjem, eller om det var en løgn, endnu en løgn, de fortalte os. Altså den nat, vi sad på den kaserne og ventede på de hvide busser, der gik jo mange rygter. Og vi var hundenervøse og anspændte alle sammen. Så den ene historie var jo værre end den anden. Og nogen sagde, at de vidste, at de skulle hjem. Andre sagde, at vi skulle andre steder hen. Vi vidste jo ikke, hvor vi skulle hen. Håbet svandt jo efterhånden, som timerne gik. Og jeg tror nok, at den største fornemmelse, vi havde, det var fup. At vi skulle nok et helt andet sted hen. Vi kunne ikke forestille os, at vi skulle til Danmark. For der var tyskerne jo endnu. Og Walter sagde også, at han forstod det ikke, men han ville ikke afslå, at det var rigtigt. Så skete der jo noget hen under morgenstunden, hvor der stod nogen og råbte, der er nogle hvide busser. De hvide busser er her,
Så fløj vi ud alle sammen. Da vi så busserne, så blev der en helt anden stemning. Og de to modbydelige over dem, der ledede lejren der, de var pludselig blevet søde og venlige og bukkede. Og tænk sig, de bukkede for os. De havde ingen geværer, og de smilede og sagde velkommen og var søde og venlige. Og det var jo, jamen det hele vendte om og, i mit hoved. Det hele løb rundt her. Jamen alt det, vi havde oplevet af grusomme ting, og så alligevel, jamen se, de er der søde og rare over, for nu skal vi hjem, ikke? Tyskerne havde beordret et orkester til at stå og spille for os ved den allersidste udgang i de sløjse, og det var det sted, fangerne ankom eller afgik ved transport. Og der stod de så et lille bitte orkester og spillede. Og jeg fik så lige sagt farvel, og så skubbede han mig op og sagde, kom nu godt afsted, og fik et lille brev i mit hjemland på tysk og en hel masse. Så et lille digt, som han havde skrevet, som jeg tror, jeg har endnu. Jeg kan huske nogenlunde, han skrev, hvis du in dein lieber Heimat mich und dich treu werden, wirst du und ich noch mal glücklich sein. Det vil sige, hvis du i din hjemstad vil være mig tro og kærlig, så bliver du og jeg nok engang lykkelige. Det er meget sødt. Jeg så aldrig Walter igen. Vi kørte så ud af Theresienstadt, og vi kørte op i bjergene, som Jirko og jeg havde stået og set på. Vi havde drømt om, at vi skulle løbe under alle de grantræer, vi kunne se. Og nu kørte jeg der